mesmas coisas em Alba do para o Tio Estado. Sabes fica fora um verbo sem um. Saca daqui, em frente lá, se eu quero a coisa, quando o rock and roll music, deixa eu comer a roupa. Vigigi Mühlenhorn også, han klarer sgu meget godt også, ikke? Ja. Altså, jeg er glad for, at jeg ikke bor ude i sang i hvert fald. Sange, det kan jeg. Men, Det er noget, ja. Ja, det tror jeg. Det er noget, det er. Ja, tusind tak. Kom så nærmere, Chimbo og Chimbos Revival er der også. Sig mig, er I døve? Kan I så komme heroppe? Og så er I løs. Det går på værtshus. Hvor er John? Jo, men jeg ved, at jeg sidder derovre, jeg vil lige tale med ham. Jeg sidder på værtshus. Og hygge. Det er sagt, at det er mig, der skal stå for ord. Det er ikke godt. Vi skulle egentlig have John fra Rockin' Ghost herop. Hvor er du, John? Kære John, når du får mit brev. Kære John. Pat Boone-sangen der. Ja, vi skal lige have alle op på scenen. Holger, du må også gerne komme, men du må bare ikke søge. Jeg har lige talt med John. Han er faldet i John Lee over, og I kender det her. Men nu er han på vej. Ja, det er han nok. Jeg var kø ude på toilettet. Men John er på vej herude, ja, John, vi lige kan vi ikke køre rock and roll music. Og det er blevet en tradition efter, at vi havde det store koncert i Falconer-salen. Der sluttede man med rock and roll music, og hvis I går ind på min hjemmeside, pictoresmusik.dk eller scanart.dk, så kan I se det kugle fedt, og der får I nummeret med alle 50 deltagere. Er der kun 50? Ja. Det var ikke meget. Hvor mange kan vi samle her? Kommer John, ellers er vi bare i gang. Fantastisk. Han er set løbende. Jeg tror, han skal have et nyt ur. I fødselsdagsgave. Han kommer over med pølsevognen. Hvad er tilrettelægger? Så kan der også være ur med. Han har nogle billige ure i tierbutikken, så er det foran. For det, han har, det er ikke mad mere værd. Jeg skal blive her så meget, der kommer. Thank you.
fantastisk. Jeg håber på noget bedre vejr til næste år. Vi skal nok gentage det. Tak til borgmesteren, Jørgen Kvindtøj, for at gøre det helt muligt. Tak til Kælderdirekts direktør, Pia Vente. Tak til Holger Hedberg. Og tak til Holger Hedberg, som i den grad også har arrangeret og gjort det. Og tusind tak til jer. Vi håber på jeres vælgende til næste år at komme og gøre det her muligt. Og dagen til en festdag, som det jo er for den her grundord. Tusind tak skal I have. Kom godt med en tørvejr. Eller gå over på kælderdirk og få en lille en. Ha' det godt. Ha' det godt. Vi hører sig i radioen. Og til næste år. Hej. Kender de ikke? Hvorfor kender de ikke? Ja.